Gemanlekken! Leuk! Hallo tatjes! Lekker voor haar! Ik heb je kaart! Hey! Averal! Hier is hem! Hey friends, og velkommen til den her video. I dag er det tredje og sidste sådan tur de dartpile. Vi er nemlig kommet til Tjekkiet, og jeg tænkte, at i dag der vil jeg starte vores Tjekkiet-blog. Bortset fra, at vi starter en lille smule anderledes, end jeg havde forventet. Vi havde lagt en plan om, at vi skulle til Brno, eller Brno, eller et eller andet, vi kan ikke helt udtale det. Og så skulle vi videre til noget, der hedder Pitsen, og det var det. Men nu er vi kommet til Brno. Vi kørte kl. 10 i formiddags, og det skulle kun have været en 3 timers tur. Og nu er klokken, hvad er klokken? Lidt i 5. Ja, 5. Og vi har ikke kunne finde noget sted at parkere. Vi har kørt rundt i 100 år madpakken. Kørt op og ned og rundt af små bjergeveje og til 8 forskellige campingsteder. Og det har været seriøs krise. Så vi er alle sammen sådan totalt defeated og i dårlig humør. Så nu har vi besluttet os for at tage til Prag. Prag var egentlig ikke på listen, men nu tager vi til Prag. Så om lidt der kører vi. Vi har 2,5 times tid til Prag. But first, a feast. Så jeg ikke filmer mig. I de er lidt presset. Emil han er lidt restløs. Far er mest presset af dem alle, for han har kørt. Sidder lige ude i kanten af en vej. Og har lige bestilt en hundesmasse KFC og har ruder, og vi er sådan lidt, huh! Det er jo fedt, at I alle sammen valgte, at vi skulle på KFC. Det sted, som er designet til ikke-vegetar. Majskolbe. Men nu vil vi lige nyde det her udstykte måltid, og så vil vi sætte kursen mod Prag. Jeg glæder mig bare til at være fremme et eller andet sted nu. Vi er endelig i Prag, friends! Yay! Det har også kun taget hele dagen at komme til. Vi kom frem til campingpladsen, og det er her, han gerne vil have, at vi skal campere. Det var faktisk ingen ringer end Lene Beyer, jeg havde set være på den her campingplads. Det var egentlig bare den, vi har sat vores GPS efter. Og har egentlig meget fint, smart og hyggeligt. Meget tæt på centrum, men der så var kun et der hjørne plads til os. Jeg tror, min far han bliver lidt stresset nu. Der er ham, der skal til at lave sindssyge manøvrer med bilen. Vi er langt 8, og vi vil bare gerne holde ind. Change of plans. Hallo, der er Tis, og vi gider ikke holde her. Nu prøver vi at komme ud herfra og finde et andet sted. Men først skal jeg lige dirigere far ud af den her spot. Du skal lige frem nu, far. Du må ikke dreje mere herovre. Stille og roligt. Længere til højre. Wow, det var nøjeren. Shit, han var tæt på. Oh. Der er jo ingen plads her. Jesus, vi er 3 børn, der bare stimler rundt om her. Nu går far, Ida og Emil lige ud og ser, om det her kunne være et spot for os. Jeg vil glæde jer, at Tjekkiet-vloggen starter så underligt, men det har bare været en sindssygt underlig dag. Vi kørte det, der skulle have været en 4 timers køretur. Kørte vi for 12 timer siden. Sommerferie, yay! Det eneste, der holder os op lige nu, det er, at vi kan bruge en hel dag i Prag i morgen. Når man har godt nok smadret nu, ikke? Skal vi tage et glas vin og en øl, og vi skal bare slappe af. Vi skal bare lige finde plads først. Vi fandt et campingspot. Klokken er nu blevet omkring 10 eller sådan noget. Vi har fundet et campingspot, og vi nyder lige nu et udsigt måltid af rugbrød med tomater på. Hvad så, venner? Drikker I tjekkisk eller kroatisk, eller hvad drikker I øl? Ungarsk øl. Og med dig? Og papirsvidet er gået i stykker, så vi drikker faktisk bare vin af en pose. Er I glade for at være kommet til Prag? Ja, endelig. Nu spiser vi lige vores tomatmad om. Måske vi skal have sådan en lille omgang jatsi, inden vi går i seng. Den er jatsi-king frisk på. Altså, du er allerhøjst jatsi-prince. Jeg er altså jatsi-king. Det er TC, trokkerkrille. Jatsi-king, L.I., lorte-ida. Tuna queen. Jeg har lavet så meget tunesalat eller tunmus på den her tur, at jeg er blevet til TQ. Tuna queen. Du var uheldig, fordi du fik jo en royal titel af Emil. Eller undskyld, Jatsi King. Ida, hun havde lort Ida hele turen. Vi ved ikke hvorfor, hvordan det navn opstod. Jeg tror, det er fordi, jeg vandt over ham. Ida, vil du fortælle om de færdige hændelser, der lige skete for dig? Jeg slår en mega dårlig kast, så jeg satte den bare på Jatsi, fordi chancen var på Jatsi lige nu. Så du satte 0 på Jatsi? På runden efter får jeg Jatsi. Vi sidder lige nu og spiller Jatsi, og sidder og snakker om, vi hører den lydbog lige nu, der hedder Dragløberen, som handler om en drengs opvækst i Kabul i Afghanistan. Og jeg tror, han har gjort sådan ret stort indtryk på os alle sammen, så vi sidder og snakker om den, når vi spørger far ind, fordi far han er jo historielærer, han ved alt om alt. Så vi sidder og spørger min far om 1000 milliarder om ting om, hvordan hænger det ene sammen med det andet, og hvem var i krig med hvem. Og alt sådan noget. Og drikker vin og spiller jatsi. Så blev det en god aften alligevel. Vi spiser simpelthen så lækkert på den her tur. Her der har vi også en lille vaniljepudding. Dessert, venner. Det er fordi, du elsker det her. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den her. Vi er færdige med at spille jatsi. Far han vandt som altid. Jatsi King vandt. Jatsi King vandt ikke. Nu hopper vi i seng, og vi ses igen i morgen. Godmorgen, Blokken. Jeg kan ikke finde ud af at sætte den højere. Så gør det. Den er grædt, siden vi kom. Godmorgen, Blokken! I dag der er vi vågnet i Prag. Og der er varmt. Ej, det er rigtig varmt. Vil du gøre sådan en til mig? Vi har købt Summer Edition Red Bulls med Beach Breeze.
Taste test. Bare du skal også smage. Don't do Red Bull. Den smager godt, den her. Vil du ikke smage? Smager jo fint nok, men det er jo... Det er ikke noget, der smager godt. Drink water. Det er også godt. I dag, der skal vi ud og opleve Prag. Du har ikke været i Prag før, hvad? Nej. Hverken Emil, Julia og jeg har været i Prag. Og faren har været der for 10 år siden. Men fristes til at sige, det er pragfuldt. Wow. Og der kommer til at være 35 grader. Det glæder vi os sindssygt meget. Jeg tror, der allerede er 35 grader. Vi skal ud og spise en lækker frokost. Og vi skal for første gang på at tage tog og sådan noget. Vi altid... Sporvogn. Sporvogn. Er det sporvogn? Oh nej. Ah, det skal nok blive en god dag. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige. Og jeg tror heller ikke, jeg har noget at sige. Vi skal bare ind og se Fyn, og vi glæder os rigtig meget. Vi skal have en drink, ikke far? Der er billig alkohol, jeg har hørt. Altså, vi er i Tjekkiet. Skal vi have en øl? Jamen, det er, den kan jeg så gå med på. Jeg har hørt, den koster 4 kroner eller sådan noget. Ej, vi laver sådan en fed scene. Så gør jeg sådan her. Er du klar? Så gør jeg sådan her. Vi ses, og så gør jeg sådan her, ikke? Og så næste gang, så trækker vi en øl ud. Skål. Kan vi ikke gøre det? Vi ses. Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here. Won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same. Trying so hard. Amen for søren. Hvor vi har det godt. Grantebier. How long can I keep up the pace? To fool myself I don't need grace. Så venner. Er vi sgu ombord? Turistturen? Not here, right? Vi har fundet en cute, gammel lille bil nu, og nu skal vi på sightseeing-ture. Vi har jo kun en dag i Prag, og vi gerne nu at se så meget som muligt, så vi snakker lidt om, åh, skulle vi tage en turistbus, eller hvad skulle vi gøre? Men så har de sådan nogle cute, små 4-personers biler, så det er det, vi endte med at tage. Vi leger ægte turister i dag, men det bliver rart lige at komme ud og lige få lidt vind i hovedet og se byen. Will you be there to catch my fall? Need to be sure. Darkness around me and I don't know why it's so hard to let go. Sådan, mand. Hvordan synes I, det var? Det var rigtig, rigtig godt. Okay, så vi står her, drikker cola, mens pigerne er inde i Gucci. Hvad siger du til deres store overforbrug? Nej. Nej, jeg siger bare nej. Vi har været på sightseeing-tur nu, og så gik vi lige ned ad den gade, som jeg ikke kunne udtale, men som er ligesom Champs. Hvorfor kan jeg ikke udtale det nu? En lækker gade, og jeg købte en taske, som Idi, hun står derovre med. Det er rigtig flot, og nu har vi fundet et lille mexicansk sted, og I ved jo, det her er mit all-time favorite food, så jeg er en happy camper lige nu. Burritos! Hvad så, Idi? And next one. Så nu har vi lige fundet et Aperol spot ude ved vandet. Når man er på ferie, så må man godt drikke 2 Aperol, right? Godt. Aperol to go. Vi har spist noget frokost nu, og nu skal vi op til The Old Bridge. Oh, der yes. Er så meget sol, at jeg føler, at jeg har squintet hele naturen. Så kan jeg se en halvdel af Prag, fordi mine øjne har været halvt lukket hele tiden. Det ser faktisk ret nuttet ud her, Emil. Det ser lidt kulturelt ud. Klokken den er snart ved at være aftensmadstid, og lige nu der går vi og kigger os lidt omkring på shoppinggaden. Og der er så mange slikbutikker i Prag, det er helt syret. Julia, hun vil godt have noget lokalt tjekkisk mad. Vi kan ikke finde det. Det vil sige, at det måske kun hver 10. restaurant. Det var lidt interessant, men alligevel ikke det, vi søger, så vi skal videre igen. Familier vil faktisk godt bare sidde og have en kold kone, for at være helt ærlig. Der kunne faktisk også godt en øl lige nu. Vi har fundet en lille tjekkisk restaurant, tror vi. Den hedder Uzlatino Hata. Og der står, den har eksisteret siden 1714. Og vi tænkte, vi ville prøve at bestille det mest tjekkiske, vi kunne se på menukortet. Nu har vi lige fået de første par retter ind. Det her, det er en ægge og kålsuppe, og det her, det er noget gulasch, kødgulasch, nej, nej, det var pølsesuppe, var det ikke? Pølsesuppe. I brød. I brød. Det ligner det der, som de laver i Tasty, hvor de putter sådan en frieøst ind. Mm-hmm. Kan I se, det er sådan der dip. Glæd til at spise, Milos. Jeg er bare så træt lige nu. Selve suppen smager meget godt. Der er et eller andet, jeg ved ikke, om det er løg eller om det er kartofler, men der er et eller andet blødt her i. Pølserne, de er sådan... De er forsvundet. Nej, dem er der sikkert mange af. Dem har jeg ikke lyst til at spise lige nu. Oh. Det er smager meget godt. Det smager meget af dild, så smager sådan lidt af rævesauce. Ja, det smager. Cool, bare lige. Kan du ikke lægge den sådan her? Familie, kan vi votere fra 1 tjekkisk øl til 10 tjekkisk øl? Hvor mange point giver vi så den her? For en suppe, der er jeg tæt på at være på 10. Hold da. Jeg vil også lægge den på en 8. Og hvad med dildsuppen? Men det er ikke så god som den anden. 6. Det kan Tjekkiet altså godt finde ud af at lave. Må jeg godt bede om vegetarretten? Thank you. Giv mig grisen. Vi er nået til omgang 2. Jeg har bestilt sådan nogle aubergine i noget græskarpuré, og der er også nogle tomater. Og så har vi bestilt et tjekkisk feast. Hvad er det her?
Det er noget svin, ikke? Det er i hvert fald gris med nogle forskellige dyppelser til. En masse forskellige slags sennep. Vi har også fået noget gulasch og nogle forskellige slags kartoffeldumplings. Det der kartoffeldumplings. Og det der er også nogle andre slags kartoffeldumplings med bacon i, tror jeg. To kødelsker. En vegetar, der har sin grøn sær. Men lækkert ser det ud. Hvordan smager de der kartoffeldumplings? Jeg har set det på så mange skilte her omkring. Det er havregrød. Helt tyk havregrød. På nærmest alle restauranter her omkring, der var der skilte af de her kartoffeldumplings. Skal du prøve dem? Det smager det der majsbrød, hvad det hedder. Det smager kartoffelmos blandet med brød. Det smager af zima, som vi fik i Malawi. Men det her... Okay, det smager helt vildt godt. Man kan virkelig smage det sådan noget, der virkelig bare stået længe. Sådan noget virkelig at kogge sammen. Billede for mig selv lige nu. Hvad er det, mor, hun vil sige? Solidt måltid, var gutter? Yep. Det var faktisk rigtig lækkert. Overpasset. Når vi ægte tjekker, føler jeg, fordi vi har spist så meget tjekkisk mad i dag. Ida, hun startede med at sige, jeg kan ikke lide gulasch. Og så spiste hun det hele. Ej, det var synes jeg bedst. Er der andre end mig, der plejer på sådan noget der lidt orange gulasch med sygt mange varme grøntsager i og sådan noget? Det her ikke, det smagte synes bare rødvinsauce. Altså, jeg var lykkelig. Vi er kommet hjem til campingpladsen nu. Helmut, han er der. Vi er så trætte. Vi spiller lige en omgang Yeltsi, og så her var vi i seng, eller jeg hopper i bad, og så var vi i seng. Og så ses vi bare i morgen. Hej! Good morning, friends! Det er morgen. Vi har spist morgenmad lige her, og vi er i gang med at pakke Helmut sammen. Vi har rullet hans markise ind, lagt stole på plads. De sidste er i gang med at ordne sig. Og så skal vi sige farvel til Sokol Camping, hedder det. I dag der er kursen sat mod Heilbronn, som var der, hvor vi hentede Helmut i første omgang, for vi skal aflevere ham klokken 9 i morgen tidlig. Så vi tænkte, at vi ville køre mod Heilbronn og så bare sove der ved campingstedet, så vi kan aflevere bilen i morgen tidlig og køre hjem til Danmark. Men nu vil vi lige ordne os, og så skal vi afsted. Alright, friends, det er nogle timer senere. I dag er min spiller 500 på bagsædet. Far og jeg sidder heroppe. Jeg endelig lyttede den der lydbog færdig, som vi sad og lyttede med på. Den der hedder Drageløberen, og den var så god. Men det var sådan en underlig slutning. Man sidder sådan lidt what tilbage. Men virkelig, virkelig god. Og nu er vi faktisk i Heilbronn, som er byen, hvor vi skal aflevere vores autocamper. Så vi er ude af Tjekkiet, og vi er i Tyskland. Vi er 6 minutter fra der, hvor vi skal aflevere vores autocamper. Og det var egentlig meningen, at vi ville sove her. Tæt på der, hvor vi skal aflevere vores autocamper, og så bare køre i morgen tidlig. Klokken er 3 lige nu. Vi snakker lidt om, at hvis vi skal skynde os at aflevere den, så kan vi bare køre i aften, eller køre nu, eller hvad sådan noget hedder, så vi er hjemme i nat på et eller andet tidspunkt. Så det er jo bare planen. Men nu må vi lige se, hvad der sker, når vi afleverer, om alt går sådan super. Yay! Hej Alaska! Hej Jose! Hej, det var... Vi har jeres simpelthen, der håber mig. Oh, man.